Legeavisen, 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 legeavisen. Jo, men sandt om ikke, at Skovhusposten den udkom denne sidste dag i Skovhuset. Fredag den 8. i 7. Først så har vi lige pruttesiderne. Ulvepigerne lugter af prut og sure sokker. Lone har meget sure tæer. Og bæverdrengene de snorker, så hele jorden ryster. Sanne sover med natblæ. Og bæverpigerne de snorker og prutter. Og Lone og Christine, de prutter også. Leder Peter, Lille og Spinke, hilsen dine 2 gode seniorvenner. Peters flueven efterlyses. Peter er et juletræ. Og så er seniorerne de bedste, sjoveste og mest flittige spejder på pladsen. Hilsen Peter. Så har vi en af de sædvanlige opskrifter. Den her gang så er det en opskrift på Emil og Mads. 100 gram drillesyge, 60 gram dognad, 2 dl drengesved, 20 gram prutter, 30 gram sure sokker, og så skal de bages ved 200 grader i 10 minutter. Mads og Emil er nogle klovne. Emil er ligesom Mads, bare sjov. Så kommer vi vist til de søde sider. Mathilde og Katrine er meget, meget søde. Og pigerne er meget stærke. Og Markus er forelsket i Emma. Pigerne er seje. Nu kommer der vist det mest kriminelle i dagens udgave. Fordi nogle af ulvedrengene, de har udspioneret. Og de tror faktisk, at forældrene de laver mere romantik, end de laver arbejde, mens der er spejderlejr. Så er der dagens ord. Flyer. Gratis fluer til alle. Det er vi i hvert fald leveringsdygtige i. Hej spejdere. Tusind tak for en god lejr. Vi kommer til at savne at spise jeres mad og irritere jer. Håber vi ses. Kærlig hilsen fluerne i Skovhuset. Regn er jo bare meget tykt fugt. Citat Emil Lindum. Juniorerne vil gerne vide, om nogen har set deres røgvenner. Jeg tror stadigvæk, de leder. Så står der, at Rikke Hørtem, hun gerne vil være leder igen. Det glæder vi os meget til, Rikke. Hey, godt bare. Så havde vi en side i avisen i går, der omhandlede dagens hund, Bjarke Grøn. Og som en modspil til den, det var nemlig ikke andre end lederne, der grinte af den, så står der, hvem pokker er Bjarke Grøn? Og det er der nogen, der havde ved at svare på. For mange år siden, så gik der en dreng med navn Bjarke Grøn til spejder i Hadstengruppe. Bjarke Grøn, han lignede lidt en hund i håret, så derfor opstod der en joke i lejeravisen om, at Bjarke Grøn var dagens hund. Og derfor så synes vi, det blev ved med at være skide sjovt. Så er der en slutning på den sidste udgave af Skovhusposten. Kære forældre, tusind tak for lånet jeres dejlige unger. De er helt fantastiske. Bæverhalle Klask, Ulvehyl, Spejderknus fra lederne. Og det var dagens årets sidste udgave af Skovhusposten.